Hej alle sammen, og velkommen til. Det er simpelthen dejligt at se, at der er så mange mennesker samlet her i dag, for at dele den passion, jeg har med Morten, og vores, kan man sige, hold, vi har på besøg i dag, og vores egen ungdomsspiller. Det er simpelthen fantastisk at se så mange, der har deltaget i det her, og være en del af B75. Det er jeg virkelig glad for. Jeg skal prøve at se, om jeg snakker lidt højere, men min stemme, den er ikke helt, som den har været. Jeg har været lidt forkølet, så nu håber jeg, at de fleste af jer kan høre mig. Vi starter med en holdpræsentation af Ribe. Det er jo, jeg gjorde det, før vi startede vores kamp, så gik vi her rundt og spurgte lidt om spillerne og forhørte mig lidt i krogen om, hvad der var, at de var dem. Og der har vi jo så, at vi har fået lov til os selv at komme med lidt indslag på, hvad de gerne vil have fortalt om sig selv. Og så har vi kigget lidt efter, hvad vi kunne finde. Og vi starter med Bo derude for enden, og han siger, at der er så mange triumfer i hans karriere. Han ved simpelthen ikke, hvor vi skal starte henne. Så lad os sige, faktisk multitalentet. Bo for at komme. Det er en grand old man, Anna. Og jeg synes simpelthen, det er jo en af de vildeste spillere, jeg nogensinde har hørt om, når jeg læser hans resume, kan man sige. Fordi selvfølgelig er det jo VM i Old Boys. Det må man sige, han er noget af den anden. Så har han en bronze i VM-dobbelt. Det er jo simpelthen amatørdobbelt. Det er jo simpelthen crazy. Og derudover så har han været med til at spille om to tredjepladser i elitedivisionen. Det vil sige, det er jo der, vi dealer om at komme op på et tidspunkt. Så har han simpelthen været oppe lige at vente og være med til at være med i slutspillet der. Det synes jeg, det er jo fantastisk. Det har også været. Mange tak. Så har vi jo vores allerbedste ven, Thomas Lund. Det er jo simpelthen imponerende også, når man siger hans ungdom. Det er jo... Han er jo en af de der rising stars ude fra Ribe. Han startede jo med sølv i drengedivisionen. Og ikke nok, men det var én gang, han var med til at vinde sølv på Ribe. Det var faktisk to gange, han var med til at vinde sølv i drengedivisionen. Hvorefter han så røg op og fik bronze. Det var simpelthen, det var fantastisk. Og det fortsætter faktisk endnu længere, fordi i den anden division, hvor vi spiller, der har han faktisk været med til at vinde guld i anden division med Ribe. Så det er jo også fantastisk, at vi har sådan en spiller i dag, som får lov til at hjælpe imod. Han er en vældig ydmyg mand, så han sagde, jamen, der er egentlig ikke så meget at skrive om mig. Men det må jeg jo sige, det er det jo faktisk, fordi ikke nok med, at jeg elsker den spillestil, han har. Han er et ærligt menneske, at reagerer på sager, og det synes jeg simpelthen, det synes jeg er fantastisk. Jeg har fået lov til at opleve det nede i Belgien, da jeg var holdleder for hans hold, og han var simpelthen mest fantastisk på det hold. Han kæmper for hver eneste bold, og det synes jeg er fantastisk. Og ned i Belgien, der fik han faktisk en anden plads. Og det var en international turnering for ungdomsspillere, hvor de kom fra hele verden. Og der fik han faktisk en anden plads sammen med hans. Det var fantastisk. Tak fordi du kom. Og den tid over, der har vi selvfølgelig B75. Det er jo min stolthed, det må jeg sige. Der starter vi ud fra den ene ende af, fordi man kan sige, noget af det, som nu har flere af jer måske også været her i går og hørt præsentationen om det, men for dem, der ikke kender B75 så godt, så er det her jo en stor del af den kinesiske satsning, vi har. Det er den ældste overgang, vi har af spillere, hvor da klubben egentlig startede op igen, det var sammen med Daniel, Andreas og Martin og Emil, som egentlig startede op. Emil er vores svenske spiller. Han har spillet på vores juniordivision, da han var ung nok til det, men nu er han så gået hen. Han er faktisk kun 19 år, så det er jo ikke fordi, han er sådan vildt gammel. Men på vores hold, så er han jo også en af de ældste, sammen med de andre i juniordivisionen. Han synes, at vi skulle gøre opmærksom på, at faktisk så har han vundet 100% af hans kampe her i anden division. Det er jo faktisk rimelig flot, det vil sige. Og uden for bordtennisbanen, der har han også skills. Faktisk på minigolfbanen, der er hans rekord 18 slag. Så kan I selv tage den. Det er simpelthen imponerende. Tak fordi du kom. Han er faktisk også kun 19 år gammel, så man kan se, det er et ungt hold, vi har. Det er der ingen tvivl om. Noget af det, som han er med i, det er jo den kinesiske satsning også. Og han er i Aalborg, går på Team Danmark-linjen, og tager faktisk hver op her hver eneste dag for at træne med i det træningsmiljø, vi har heroppe. Og tak for det, Martin. Og så har vi Daniel. Der må vi stadigvæk sige, at han er jo vores nybagte jysk mester, så det er jo faktisk fantastisk, at han stiller op i dag også, ikke? Der er ikke så meget at sige om ham, udover at han er bundsolid, altså han skaber de resultater, han laver ikke fantastiske slag, han laver gode slag,
hele vejen igennem, og det synes jeg. Hvis I skal se noget sjovt bordtænd, så er det simpelthen ham. Det er fantastisk at se, når han står og spiller inde på banen. Så tak for det. Kom. Faktisk er det sådan lidt imponerende, at i den nye satsning, vi lavede med kineser og så videre, der var han faktisk den første, som kom til et ungdoms-DM. Og i den her sæson, der har vi jo næsten 7 eller 8 spillere, der faktisk er kvalificeret til ungdoms-DM. Så, og det var Andreas, der var med til at starte den trend med, at vi skulle blive så gode. Det synes jeg, det er lidt fedt. Og faktisk er det lidt sjovt også, at i Thomas' store skub, der var Andreas faktisk også en del af det nede i bænken. Så jeg var faktisk med til at skaffe den anden plads også. Så det var dejligt. Og derudover at sige, så er det jo Andreas er 20, Daniel er 20, de to andre er 19. Så det er faktisk den eneste hold i anden. Det synes jeg, det er lidt dejligt. Men tak fordi I kom. Det er rigtig nærmere.